Jeg er toxic i dag, Nufi. Kan du se det? Du er simpelthen en stor toxic gamer. Har du egentlig fået det endnu? Gør du vel ikke? Det ved jeg ikke, om jeg har. Har jeg det? Nej, det kan du selvfølgelig ikke. Det er rigtigt, det kan du ikke nu. Den der band... Nej, den der bandagegun, du skal heal, men så er det der skin på. Hvor man healer en teammate, den er stadig kommet tilbage nu. Oh shit, Jesus Christ, så kommer jeg bare ind, så står du der. Du kan se, at jeg er quickbindet. Det er nice. Ja. Det passer til skinnet. Jeg så det ikke, men jeg kunne høre det. Ja. Det er også det, der er mest genkendeligt ved det. Det er også næsten det, der er mest toxic ved det. Ja, det er rigtigt. Det er melodien. Ja, må det være. Melodien. Ja, den er også sådan lidt detune. Sådan... Mm-hmm. Det er sådan... Bare sætte den melodien over alle emotes. Ja. Så vil den der, hvor man peger på sig selv og giver et hjerte. Det vil også være kæmpe toxic. Det vil bare få en helt ny betydning. Ja, true. Vidste du godt, der var skjulte kister ude på stranden? Skjulte kister? Ja, der sådan, man skal grave op. Nej, hvad? Ja. Det er fucking mærkeligt. Jeg lander her, det vil jeg se. Hvordan... Jeg har ikke gravet en op, men jeg så det bare i en video. Hvordan finder man dem, så ved man det? Ja, der er sådan... Altså, når du først har set det en gang, så kan du se det. Jeg prøver lige at finde et sted, hvor det er. Her måske. Her, I think this is it. Yay! Sådan en jordagtig hul. Ja. Sneaky. Der fik jeg ikke noget, jeg kunne bruge i. Har det været der hele tiden? Det tror jeg. Det må det næsten have. What the heck? Der er ikke stået noget patchnosen om det. Nej, det er rigtigt. Nej, det burde ligesom stå der, synes jeg. Ja. Oh shit. Okay. Nu skal vi ned igen. Vi skal finde flere skjulte kister. Jeg ved, om det så kun er der, fordi det er også strand sådan langs. Altså når vi er scraggy, er det også strand og bare sådan generelt så langt i vandet. Ja, det er rigtigt. Quaggy. Quaggy crafts. Ej, cliffs, super. Mind the craft. Mind the craft. Mind the craft. Oh shit. Ej, jeg ikke rammer noget som helst. Han er low, han der. Han nok. Hvorfor kører min spil så mærkeligt? Skal jeg se. Jeg føler bare, at det laggede lidt. Jeg har ikke måske gjort det. Ah, nej, skar. Den nubber jeg lige. Så der er de her, men de er også derovre, de her små sten. Men... Er det... Nej, det er heller ikke sådan en. Det kan godt være, det kun er derovre. Så øver man på at være toxic imens. Jeg har lært af dig. Good boy. Også lidt af bimse. Men nok mest af dig. Ja, der er en lige her. Må jeg lige se den? Må du da i hvert fald. Vil du have æren? Jeg vil have æren. Du er ligesom i de der skattekister der, for at se fra en lulu. Det er nok ikke lige så godt overhovedet faktisk. Faktisk grædt. Nej, det var 100% guldvåben drop, ikke? Ja, så var der... Alt efter hvad mode en man spillede. Job, ikke? Jo, det kunne det være, og så... Jo, det var vist altid. Ja, det var der altid. Og så alt efter hvad sådan, om man spillede duo, eller squats, eller solo, så var der et vist antal guldvåben. Hvor der kunne op til 4 eller 5, eller sådan noget. Okay, den bakker hurtigt. Ja. Den hurtigste bakker på havnen. Bumle være, når du finder bolden, du kører. Nå, er det bumle? Ja, det er rigtigt. Jeg læste noget med, at ham er sådan finder på titler til Disney-film. Det er en af ansat som. Han fik vist en kæmpe bonus for at finde på navnet biler. Wow. Altså på flere millioner. Det job, det vil jeg gerne have. Det er Google, så jeg kan finde ud af, hvor meget det er, han væk. Jeg skal da... vi bliver faktisk skudt på. Fuck, jeg vil google! Det er selvfølgelig uheldigt. Ja, jeg er noget rigtig google færdig. Og det her er en RPG også, super. Han har skjoldt ham der.
Han er low. Han er det blå skin er low. Og hans venner kommer ovenover. Han er nok fuldt op ved. Han første. Ej, jeg var lige ved at gu... Ej, så gik jeg fra 200 ned til 150. Det er selvfølgelig heldigt. Jeg skulle ud, og så der, fra da jeg havde nået, sådan noget at lukke min telefon fremme og kigge på skærmen, der var, havde jeg 50 HP tilbage. Jamen, jeg nåede ikke... Altså, jeg kunne ikke engang høre skuddet. Hov, jeg er lige ud. Jeg var... Okay. Mistet ud. Ah. What are you eating? Jeg skal lige eat nogle knoppers. Åh, det er så godt. Yes. Hov. Og vi er i samspil. Hvad jeg gik ind i... Jeg er tilbage på... Wait, what? Wait, what? Så røg jeg ud, men... Det, ja, og så gik jeg ud af spillet og joinede din lobby, og så røg jeg ind i det spil, som vi lige er død af. Eller røg ud af. What? Altså, jeg sidder og spækker dem nu, som vi er døde til. Prøv lige at rate op. Ej, hvad det fanden laver ham der? Ja, den her. Jeg er også sikker på, at den er fast, faktisk, den her så. Jeg tror det her, det har jeg fået den alle tre gange. En sniper? Det er jo ikke en guldskar, kan man sige. Jeg går lige ind og tager noget shield. Okay, han er der! Okay, okay, what? Hvordan hopper han så meget? Hvad hopper han på? Er der dæk lige der, eller sådan noget? Ej, det er selvfølgelig heldigt. Ej, det kunne altså have været smukt det der. Au, han er også toxic! Toxic behavior. Skyder bare lige for at lukke den frem. Vader. Vaper. Den glade griser. Du er i min yndlingsfilm der, lille. Throwback Thursday, også selvom det ikke er Thursday. Det er altid Throwback Thursday. 2x30! Du elsker at se det, han er død. Hvad er det? Det ser godt, jeg er kamufleret her. Og det er faktisk ret godt. Ja. Jeg er meget grøn. For det er ikke sådan noget... Altså, jeg tror godt, folk kunne lade være med at se en, hvis de bare lige løber forbi. Ja, fordi det er ikke sådan et sted, de tænker, man sidder. 124. Famous. Famous. I'm so famous. Men der er en sådan en der. Jeg går fundet at ramme, det kunne være super. En der. Der er sne dernede. Ah, løb. Wait, no. Jeg ser ikke, hvad fanden sker der. Jeg bare lige så helt serveren kommer til at kende mit navn. Jeg vil forkøde det. Ja. Jeg tænker om der er en båd, der kom, som vi skulle flygte fra. Jeg var helt forkøde. Oh my god. Nå ja, på grund af eksplosionen. Ja, ja, præcis. Der er et problembarn på mig. Okay. Nok til at den ene. Ja, kan du komme herover hjem? Jamen, han er skaldet, han er ikke med skjold. Hov. Easy dodge trap. Nice. Øj, du heldig ikke blev ramt den trap der. Hold kæft. Var det fordi du lige kunne kravle ned? Ja, jeg kunne lige kravle ned, og jeg var sådan fang. Altså, jeg så, der var trappen bare. Men jeg kunne lige præcis komme ned under. Åh, det var meget nice. Jeg ramte 100, og det er cool skin. Hvor er det svenske? Cracked. Igen. Nice, vi bliver skudt den bagfra også, tror jeg. Okay. Ja, de sidste to, de er over omkring lægesimulere. Jeg kom bare lige ind i zonen. Han dør i storm, hvis han ikke kommer ud. Ja, nej, så to tilbage. Lad os bare skyde det hele sådan en week, måske. Shit, okay. Vores plan er vedkønne. Dang it. En ramt 100. Han er knocked. Nice. Lige ovenover der. Jeg prøver at se, om jeg kan komme ned. Prøv at se på Riz. Skal han ikke lukke der? Først lige. Nice. Ja, men han vil nok en healer, hun gør. Ja, ikke så aggressiv, som han er lige nu. Nej, jeg tror. Prøv at gå efter den nu, okay? Ja, okay, ja. Fordi du skal lige have så meget plads som muligt. Han kom ikke op. Dang it. Vi skal gå et lag. Vi håber på, at han ikke har nogen flotters. One kunne lad.
Han løber i hvert fald mere rundt, end du gør. Dang it! Jeg var lige rundt tilbage. Åh, det er uheldigt. Kan man se det? Det kan jeg ikke se. Han kan ikke have meget. Han må have haft en flopper eller et eller andet på sig. I don't know. Ja, han har spist et eller andet. Ja. Holder jeg lige en lille pause. Og tænker, jeg skal spille noget solo. Og så har jeg fået en gave. For Cylon. Surprise! Mange tak. En rev. The fuck. Okay, ja, tusind tak. Kan være, jeg lige skal have ham på så. Hedder han Phoenix? Alrighty. Jeg må have bedre backbling i det der, ikke? Synes jeg rigtig, jeg kan se nogen af de der huller her. Jeg går og kigger på den anden der, for at se om det er det samme igen. Om der er et eller andet mønster med det. Der fik hun bare et lille chok. Det kender jeg gerne. Jeg stiger så meget level, det har selvfølgelig der supercharge, det er lige glemt. Jeg siger det igen. Det gør, at den bare er fast. Og hun sætter også en trap, det hørte jeg slet ikke. Og det var jeg kædet det der. Prøv at løbe lidt langs stranden her. Og lige at se. Nej, der er her. Nej, wait. Jo. Her er der en lige her nu. Den var der ikke før. Okay. Så det er ikke 100%. Hey, what? Okay, det er det ikke. Okay, jeg fandt en 4x træk herovre, men den er her ikke nu. Hvad så med? Kill. Vinders. Det er ikke, at man ikke kan hoppe, når man går og gerne vil heal. Men det giver også god mening. Det er bare, jeg føler bare, at jeg kan blive snipe hele tiden. Så kan jeg sidde hernede og hygge mig. Jeg kommer ind og joinkillede, det kan jeg også. Sneaky, sneaky. Jeg tror ikke, jeg kan lide mig ham her. Ah! Jeg hygger mig. Overhovedet ikke, han kan lide mig. Jeg tror ikke, nogen af dem kan lide mig. Åh, oh, shit. Nej, jeg tror, jeg kan ikke lide ham der. Ah, det er selvfølgelig heldigt. Ej, det er fortjent. Det er fortjent nok. En rocket tilbage. Eller hvad? Nej, han er fuld OV. Dang it! Ej, der var bare en kant. Man havde 2 kills. Jeg vil ikke få andre med niveau. Det er det, jeg hader lidt. Det er, at man ikke kan se, hvor meget de så liv de så har efterfølgende. For det er anden gang i dag. Der ville jeg godt vide, hvor mange havde. For jeg havde ramt ham for skjold en gang. Og så der med mig nu, hvor jeg op i zonen. Der kunne jeg godt tænke mig at vide det, fordi om han bare havde, om det var sådan lidt tilfældigt, fordi at det sidste tick, er vi bedre døde til det, eller hvad sagde han det var? Ja, for jeg ved det ikke selv. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Blandt det der med zonen,
Fordi jeg kan huske, jeg havde ikke 100 der. Altså ikke den her gang, men der med Nufi, hvor jeg havde 94 eller 96 eller sådan noget. Om det er det, der gør, at hvis, så bag, hvis han så havde 100, om han så vandt af den grund? I don't know. Jeg ved det ikke. Nå. Men det var simpelthen lige alt det for i dag. Ikke verdens længste video, men fucking er mange. Jeg gik sent i gang, fordi jeg skulle se landskamp. Danmark, de er videre til EM. Det er vigtigt, også selvom de spiller lort. Ja, sådan er det altså. Man kan ikke få et win hver gang. Det gør vi heller ikke i dag. Men det kan være, at de får det igen i morgen. Nu må vi se. Men i hvert fald, hvis du kunne lide den her video, så må jeg gerne smide en like og eventuelt subscribe på kanalen. Jeg kan forstået, at jeg mærker, når jeg skulle sige subscribe. I'm weird. Nå, ja. Så må jeg gerne gøre det. Og så ses vi næste gang. Hej!